Jeg er stolt over at være kunderådgiver i Arbejdernes Landsbank. Næsten hver dag byder vi en ny kunde velkommen. Det gør mig rigtig glad, at jeg arbejder i en bank, hvor kunderne har tillid til mine kollegaer og jeg, og det giver mig lyst til at give mine kunder en ekstra god service. Mine kunder er meget forskellige, og det er utroligt spændende at arbejde med så mange forskellige typer af mennesker, og give hver enkelt kunde en oplevelse af, at de er den eneste. Også selvom vi i dag har 250.000 kunder. På hver eneste kundemøde, jeg har, er det en ny person, en ny situation og nogle nye drømme. Det er også derfor, jeg vægter en personlig samtale højt, så vi forstår hinanden og kan give den bedste rådgivning. Mine kunder får selvfølgelig også selv mulighed for at klare deres daglige bankforretninger, for vi er med helt forrest, når det gælder digitale løsninger. Uanset om vores kunder klarer deres bankforretninger hjemmefra eller i en af vores 70 filialer landet over, så gør vi rigtig meget for, at de føler sig velkommen og at deres behov bliver tilgodeset. Arbejdernes Landsbank er en ansvarlig bank. Vi har altid taget et stort ansvar for vores kunders økonomi, og der bliver i den grad også taget et stort ansvar for medarbejderne. Det giver mig tryghed at være en del af en virksomhed, der driver en sund forretning, og som lægger stor vægt på at udvikle medarbejderne både fagligt og personligt. De seneste 5 år har danskerne udnævnt Arbejdernes Landsbank til deres foretrukne bank. Det tror jeg hænger sammen med, at vi ud over kunderne også sætter fællesskabet, samarbejdet og trivsel blandt medarbejderne i centrum. Faktisk har ingen dansk bank en højere medarbejdertilfredshed, end vi har. At både kunder og medarbejdere er tilfredse med banken, bekræfter mig i, at jeg har truffet det helt rigtige valg. Og at Arbejdernes Landsbank også er min foretrukne arbejdsplads.